Vi holder øjnene stadig i år. Igen i år. Det er faktisk 5. eller 6. år, tror jeg. Dansk Ornitologisk Forening holder øjnene stadig.
Vi har været ude at tælle ørne her for nylig. Der er talt vi knap 300 over hele landet. Og de 300, der var der blandt andet 17 her i Roskilde Fjord. Så der er jo i mellemtiden været lidt tøvær og blev frost igen, så de har flyttet sig lidt rundt. Og fugle kan jo flyve, og især ørne, de kan sagtens tilbagelægge ind til 20 km i løbet af et øjeblik. Så der er ingen garanti, men vi har der trods alt indtil nu har tre ørne i dag. Og jeg tror også, at tre ørne på 2 timer, så burde det også give tre ørne de næste 2 timer. Og hvis det ikke holder helt stik, så kan vi også klare os med mindre. For jer, der ikke har prøvet at se en havørn tæt på, så kan jeg fortælle jer, at de her to røde pinde, de står for at vise vingefanget på en havørn. Det er omkring 2,5 meter knap nok i vingefang, og det er Nordeuropas største rovfugl. Den er jo først kommet til Danmark her for 15 år siden, da den begyndte at yngle. De tyske ørne, de har været meget succesfulde, og de er begyndt at trække op nordpå. Vi er så privilegeret, at vi faktisk nede i bunden af Roskilde Fjord, nede ved Bognæs, har et ørnepar, der startede i 2006. Og der fik de så ikke nogen unger på vingerne, men årene efter, der har de så fået 4 unger på vingerne. Havørnen er en meget stationær fugl. Det vil sige, at den bliver i sit område. De gamle fugle, de er her stort set hele året. Og som I kan se, så er der jo masser af vandfugle. Selvom det meste er frosset til, så er der jo våger på grund af den stærke strøm her ved Eskilsø. Så der hele tiden er koncentration af vandfugle. Og så kommer havørnene og ser, om de alle sammen har det godt. Er der nogen, der er ved at gå til, og så spiser de dem. Er der nogen, der er svage, så kan de nemmere fange dem. Det er jo sådan, ude i naturen, de er meget forsigtige, selvom de er betydeligt større end andefuglen og svanerne og gæsten, der ligger, så vil de nødigt gå til og selv komme til skade, så de er meget påpasselige. Der er faktisk en havørn, der slår gæst ned. De kan godt indhente sådan en gåseflok, og så slår den ned på vandet. Men når den så ligger dernede og væser af dem på vandet, så skal havørnen alligevel ikke have noget med det at gøre. Desuden er der jo så også det problem, at havørnen er jo ikke ligesom andefugle. Den svømmer på vandet, så den skal jo nærmest have trukket sådan en stor fugl ind til strandkanten, før den kan slå den ordentligt ihjel. Men vores havørnbestand, den har trivet godt igennem de senere år. I dag har vi en havørnbestand på 38 par, og det er rundt omkring i landet, hovedsageligt her i den østlige del af landet. Og vi har også siden 1996 fået 233 unger på vingerne. Og det er jo sammen med alle ynglefuglen og ungerne og vintergæster, der kommer fra især Sverige, men også det øvrige i hvert fald Finland og Baltikumlandet, gør jo, at vi har en pænt mindre bestand herhjemme. De norske havørne, de bliver op i Norge, hovedsageligt. Der er set en havørn nede i Holland, der har været norsk rigtig. Men ellers er det ikke nogen, der trækker ned til Europa. Der er også åben vand deroppe. Dansk Ornitologisk Forening prøver jo at hjælpe havørn ved at beskytte den. Det er jo meget vigtigt, at vi har den som sidste led i fødekæden. Det gør vi blandt andet ved at oprette beskyttelse omkring deres redesteder og så overvåge dem. Så de er altså nogle skyldstående desværre. Den østlige del af landet kan vi i dag ikke sådan se redde rigtigt. Det kunne vi på et tidspunkt ved Bognæs, men så rykkede de desværre ind i skoven, så man ikke kan se dem så godt. Der er en masse andre ting, som jeg ikke kan komme i tanke om havørn. Noget har jeg sagt tidligere, og noget vil jeg gerne gentage, hvis jeg kunne huske. Men imens, så kan I gå over og besøge teltet, hvis I kan være over. Og hunden er udenfor, kan jeg tro. Jeg får en tår kaffe og en snyder med nogle af vores dygtige folk, der står derovre. Så vi tager medlemmer på prøve i øjeblikket.
Det vil sige, at man kan få tre gratis medlemsblade. Så kan man jo se, hvor det er noget af interesse. Ja, det er ikke bare lige rundt om hjørnet. Der bliver op, når vi ser havørn. Det kan være ganske roligt. Også andre fugle. Der er en spiseseddel over ved siden af teltet, hvor der står, hvad for nogle fugle, der er set i dag. De mennesker, der har sådan nogle blå jakker på, der står rundt omkring, de kan I bare fatte, hvis I vil vide noget om fuglene. Og ellers prøver vi at informere jer hele tiden om, hvad der sker over i havet. Er der nogle spørgsmål? Hvis der er noget, I kommer i tanke om senere, så er I meget velkommen til at spørge. Smokker til hovedet. Det er for det, der er så koldt på dagen. Jamen, det er... Nej, den anden er en måge. Ja, nu sløver den der. Ja. Hvor gammel er den? Det er en forholdsvis ung. Det er svært at sige, men det er ikke en gammel fugl. Det er ikke en par i år. Der er for meget lyst på den. Er det ikke helt nede ved marken? Jo. Nu er den midt mod højre igen. Jamen, der er på øje. Det er sjovt, der kommer sådan lidt. Det er ikke her, når jeg huser en ting. Ja, det var godt. Nu skal man lige til den der. De der par stykker? Der er tre. Ja. Nej, du har gode øjne. Jamen, det kan være, det er virkelig også. Ja. Okay. Nå, nå. Der lå en 30-spørgsmål. Nej, det var det er sådan noget krampeagtigt. Ja. Den er skabt til at muse. Der står busser, så ja, ja, det er en han. Ja, så er det bare underligt, at inden for overfuglene, der er der altid hunden, der er den største. Hej hej. Har du tjekket træerne over ved? Ja, det er så okay. Jeg går hen og kigger på. Det kan jo være, at det er nok ved.
Danmark, der gik han ned i Vedbjørn næsten daglig. Og var med en karter. Ja, så man er i Vestjylland. Så man lige kan kigge op i Rødhalsen. Ja, men du skal jo vide, hvad du kigger på. Det var det. Ja. Jeg prøver, jeg kan få øje på de der bramgæs, du snakkede om før. Ja, det står det jo. Så, men den er smule. Det er også godt at have en, man er vant til at kigge i.